Sad's in the bed when I left her on. What's up? Sad's in the bed when I left her on. Ja, det er ikke bare sjovt, eller hvad? Nej, ikke engang. Og skulle mig have tur, men det var dig, der var lige blot, når jeg lagde op, eller ej. Hvor er det? Folk tager det selv. Lige der med? Ja. Ups. Der fanden har gjort. Hvad skal jeg have gjort? Det må du undskylde. Ja, det går nok. Det er sikkert, at vi vil komme til ud af en tid. Kan jeg se det?